Rikke Stengård Madsen, hvis en medarbejder mister sit job, hvad betyder udviklingspolitikken så for det menneske i praksis? Med udviklingspolitikken har vi alle sammen som medarbejdere og som ledere en garanti for, at der er nogen, der tager hånd for og ansvar for, at vi kommer bedst muligt videre i vores arbejdsliv. Betyder det, at man er sikret en videreuddannelse og et andet job her i kommunen? Nu handler udviklingspolitikken om meget mere end videreuddannelse og jobgaranti, men det betyder, at man har en garanti for, at der er nogen, der tager hånd om dig og ser på, hvad er det for kompetencer, du har, hvad er det for muligheder, der er for dig i den situation, du nu står i. Men er det en jobgaranti? Nej, det er ikke en jobgaranti. Vi har ikke jobgaranti i Aarhus Kommune. Vi har en garanti for, at vi udvikler i stedet for at afvikle. I den situation, vi står i her akut, er det så dit indtryk, at nogle af de fra borgmesterens afdeling, som mister deres arbejde, vil kunne få et andet arbejde i kommunen, eller vil de alle sammen skulle finde job uden for kommunen? Det er klart, at vi som arbejdsgiver og som arbejdsplads har en pligt til at tage det ansvar på os, der handler om at få os borgmesterens afdelings overskydende medarbejdere så frem, det måtte være tilfældet, videre bedst muligt i arbejdslivet. Åbner der sig jobmuligheder, skal vi selvfølgelig ind og kigge på de kompetencer, der er hos den enkelte, og se, om vi kan finde et match. Men hvad er for dig at se den største værdi ved udviklingspolitikken for en medarbejder, hvis man ikke er sikret et andet job? Jamen, udviklingspolitikken handler jo om alt muligt andet. Det handler nemlig om at komme bedst muligt videre i den givne situation. Det er blandt andet et spørgsmål om at få bedst mulige referencer videre, få bedst mulig afklaring af, hvad er det, jeg kan, hvad er det, jeg er dygtig til, hvad er det, jeg kan bruge mig selv ind i fremadrettet. Det vil altså inden for og uden for Aarhus Kommune. Hvad sker der i praksis fra det tidspunkt, hvor man får at vide, at ens jobfunktion ophører? Jamen, det tidspunkt vil jo typisk være i forbindelse med en udpegningssamtale. Og efter sådan en udpegningssamtale skal man jo lige sunde sig og finde sig selv. Og det betyder, at rent praktisk, så sker der ikke noget formelt før efter 14 dage, hvor man så har ret til en afklaringssamtale med sin nærmeste leder. Og hvad er tidsrammen ellers? Altså, hvornår bliver man bedt om at rydde sit skrivebord? Det er konkret og individuelt. Altså, det beror meget på, hvilke opsigelsesvarsler man har inden for sin overenskomst. Og der er forskellige overenskomster også i borgmesterens afdeling, alt efter hvilken uddannelsesmæssig baggrund du har og hvilken position du har. Og hvis man vil vide mere om for eksempel det, eller har andre spørgsmål i relation til udviklingspolitikken, hvor kan man så henvende sig? Jamen, man kan henvende sig hos sin nærmeste leder og i tillidsmandssystemet, og så kan man henvende sig til sin interne HR-afdeling, som jo er intern udvikling og service her i borgmesterens afdeling. Og så er man altid velkommen til at kontakte os i HR og integration. Vi arbejder tværgående med de her spørgsmål og har erfaring i rådgivning og fortolkning af alt inden for udviklingspolitik. Tak skal du have.